8:46. Jeg kommer for sent til mit fly. Rosa er blevet lejemorder. Det fandt jeg ud af i går. Fedt ikke. Rigtig, rigtig smart. Gæt, hvad den ellers skulle have siddet på akademiet nu med en kop varm kakao og en dåse olie og maling. Det eneste, jeg beder om, det er at komme til at male igen. Ellers slår jeg mig i stykker. Min lille indre terrorist. Han ødelægger mig indefra. Han ødelægger alt, hvad jeg har. Hvad mindre jeg snart er i gang med at lave noget igen. Så det må jeg nok hellere. Vil du gerne sidde her? Er du ikke bare så tricky? Kære Jack Boston, da vi ønsker for dig, at du skal komme helskindet gennem din oplæringsperiode, vil vi gerne overtage sagen om Robin. Din ansøgning om fratrædelse er desværre blevet afvist. Du henvises til yderligere våbentræning. Med venlig hilsen, Don Capo, Palms. Vi har selv valgt det. Det siger det til os. Så har vi ingenting at brokke os over. Ingenting. Men jeg har samlet mine ting i dag. Kan du gætte, hvem jeg er? Det er først næste år. Jeg vil gerne ud af Palms, men jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Inden hos Palms, der må man gerne skyde nogen, der hopper. Det hedder en afhopper. Jeg har fået næse på. En, der hopper.
Den har jeg. Sæt dig. Hvad vil du? Jeg vil gerne tale med dig. Jeg tror ikke, vi er mere tale om. Jeg har talt med Cassiopeia nummer 28. De kommer på ferie. Her? Hvorfor? Fordi de gerne vil se dig, Robin.